Hallo, Hej. det er Chris og Holger her. Vi har valgt at have om kvæg, og vi har været ude at besøge Martin Madsens Land- og Kvægbrug. Det vil vi fortælle om nu. Ja, så ude hos Martin her, ikke? Der har en årskøer, der har en 169, og ungdyr, der har en 162, og tyrkalv, der har en 5. Og og så i alt selvfølgelig, der giver det 334. Og det skal vi finde ud af foderhedderenheder det her. Og der tager vi antal dyr, plusses med foderhedderenheder, og lægger sammen, så divideres de med foderhedderenheder antal dyr. Og det giver 11 foderenheder per årsko, og 5,67 foderenheder per ungdyr. Og grovfodertyper, der er lidt vegehalm, det går ud fra, eller så er det lidt by. Og så er der noget hø, og nogle gulerødder, og noget majsensilage. Fordelene ved grovfodret, det er, at det giver god fyldeværdi i vommen på koen, og ja, det er godt med noget fiber, som der er tungt fordøjeligt, og så de ikke bare føler sig mætte lige så snart de har spist, eller lige efter de har spist igen. Ja. Ensilagestørrelse og indhold. Altså Martin Madsen har 2 ensilagestakke. Den ene, det er den store, som ligger lige i forlængelse af hans, eller ved siden af hans kvægstald. Den er 45 meter lang, 20 meter bred og 4 meter høj, og så er den formet som en trapez. Den anden stak han har, den har vi ikke målinger på, men den ligger omme bag hans værksted, omme ved kalvestallen. For at finde ud af, hvor meget tørstof der er i den ensilagestak her, så finder man ud af inde i hans fodertabellen, hvor meget tørstof der er i 1 kubikmeter i majsensilage. Så siger man 1 kubikmeter eller tørstof i alt per kubikmeter gange med tørstof, altså med alle kubikmeterne der er i ensilagestakken. Og det er så 250 kilo tørstof per kubikmeter gange med 2160 kubikmeter, som i alt giver 540.000 kilo tørstof i ensilagestakken. Årskøerne, de spiser som sagt 11 foderenheder om dagen, og når de er 169, så siger vi 11 gange 169, det er 1859 foderenheder om dagen. Og så for at finde ud af, hvor mange foderenheder majsensilage de spiser indtil næste høst, som vi regner med om 208 dage, så siger vi 11 gange 169, det er 1859 gange 208. Og det giver så 386.672 foderenheder i alt. Og det samme gør vi så med ungdyrene, bare med 5,67 i foderenheder. Og det giver så 191.056,32 foderenheder i alt. De 2 tal plusser man så, og det giver 577.728,32 foderenheder. Køerne til sammen behøver frem til næste høst. Udfodringsteknik. Der kører Martin Madsen, han kører med en foderblander, og den blander han så i, og der har han så en findtraktor foran, som står hele tiden, og så blander. Og der blander han så tingene i, og så står den og blander det sammen, og så når han udfodrer det, så kører han så ind igennem laden, og så hælder det ud det opad. Og så når køerne efterhånden har spist det, så har han en minilæsser, han kører ind, og så skubber det ind med, så køerne de kan få fat i det sidste og få ryddet foderbordet op til næste udfodring. Billederne vi har her, de er lånt fra Google dengang, fordi at billederne vi tog ud hos Martin Madsen, dem kunne vi ikke få overført i Word eller i dokumentet her. Etablering og plantepleje. Majsen sår man i ca. 5-6 cm dybde afhængig af jordens struktur. Hvis jorden er meget løs, kan det godt være nødvendigt at så den måske 1 centimeter længere ned, for at den kommer tættere på kapillærvirkningens stop, altså der hvor vandet trækker sig op af jorden til, for at den kan opløse kernen og udvikle sig, så den kan slå en kimerod og komme op af jorden.
Våd jord kan være en udfordring for frøet, samt leret jord, fordi det kan være sværere for frøet, at den skal bruge mere energi på at presse op igennem jorden, end den kan end den så får brugt på at lave et ordentligt rodnet og få sat et kimblad. Temperaturen, den skal helst ligge over 8 grader, for at planten har optimale levevilkår. For at den spirer optimalt. Svampelus, eller svampe og lus, de kan have alvorlige konsekvenser for plantens udvikling, og det kan have bære store præg på udbyttet, man får ud af majsen, og det kan man så sprøjte imod. Så tror jeg, vi fandt frem til, at Martin han brugte radrensning som en ukrudtsløsning, når det var eller mod ukrudt, når planterne er små, for at få revet ukrudtet op, så det kan lægges op på toppen og dø. Og det samme kan man så gøre med en strile. Vi ved ikke, om Martin bruger strilen. Fastlæggelse af høsttidspunkter og hvilken høstteknik, der går man ud fra tørstofprocenten. Den skal helst ligge fra 28 til 34. Og selvfølgelig skal kolberne være fuldt udviklet og pæne planter, ikke nogen små udskud eller noget jo. Helst få marken så ensartet som muligt. Forventes høstudbytte jo. Ja, det er jo fordi man sår jo ud jo, hvor mange hektar man regner med man skal bruge jo. For køerne de har nok. Ellers så må man i særtilfælde ud og købe sig andre bønder, som mener har nok. Foderbehovet for et helt år. Altså hvis vi siger at gennemsnittet af høsten er 11.500 foderenheder per hektar, og vi skal bruge 335.267 foderenheder til ungdyrene for et helt år, altså 365 dage, og 678.000 foderenheder per 365 dage til køerne. De tal lægger vi så sammen, og det giver 1.013.802 foderenheder til besætningen på et år. De foderenheder, dem skal vi jo, den mængde majs skal vi jo fordele på markerne på et så stort areal, at vi har nok til at kunne fodre på fodre hele året rundt. Så er der 2 punkter, som ikke skulle have været med her. Næste års mængde af majs, for der skal være nok majs til, altså foder til alle dyrene på et år, så har vi regnet frem til, at der skal være 88,15 hektar. Hvis man høster for eksempel 11.500 foderenheder per hektar, og antal foderenheder kræves på et år til alle dyrene, 13.802,1 antal foderenheder, der regnes med til at høste per 11.500, lige med 88,15 hektar. Ja. Så plejer man at stå omkring 10-15 hektar mere for at være sikker med hjørner og sådan noget, for det bliver aldrig til så meget. Og så er der jo tørke, jo, det kan jo også gå ind og så påvirke høstudbyttet meget. Jo. Og sygdom og skadedyr, det går også ind og kan ødelægge væksten på majsen, og det er i hvert fald nogle ting, man skal holde meget øje med at styre på. Håndtering af staldgødning. Altså Martin, han har jo en fin stald over hos ham, hvor inde i midten af sektionerne, kan man jo kalde det, der er sengebås, og rundt om dem, der er spalter, som køerne går rundt på. Spalterne, der er lavet render imellem, sådan så at det køerne nu skal af med, det render dernede igennem ned i en gyldekanal, hvor det bliver, jeg ved ikke om det bliver pumpet rundt for at løsne lidt op i det, men ellers så bliver det i hvert fald pumpet ud til en gyldekumme, eller ikke gyldekumme, gyldetanken, hvor der så bliver rørt op med en gyldeomrør, og derefter så bliver der, så kommer der en gyldevogn og suger det op og kører det ud som med en, som slangeudlæg ude på marken. Gyldemængden han får om året ude fra køerne, det er 7.242 tons.
Og i det, der er 27.000 kilo N. Næsten 28.000 kilo N. Og fosfor, der er lige omkring 4.300 kilo. Og der er omkring 24.500 kilo kali. De to valgte vinterafgrøder her, det er planter, altså vinterved 270 planter per altså kvadratmeter, og det har vi, altså det var Martin, vi var ude at se på her i onsdags der, eller ja, det var så tirsdag. Det var i stadie 30, og en anden mark vi var ude at kigge på, det var også vinterved, og der var cirka 245 planter per hektar, og det var også i stadie 30. Rapsmarken vi var ude at kigge på længere væk, den var på cirka stadie 50, og der var 40 planter per kvadratmeter. Og vinteren, den har sådan, det har ikke været, eller jo, det har været fint nok, men det har ikke været et optimalt vinter for afgrøderne. Fordi der er noget sygdom og skadedyr, noget af det, de lever godt, hvis der ikke er så koldt. Vi skal altid ned have en minus 10 grader en uges tid, eller mere, før de kan have svært ved at overleve. Og så nede under her, der ser vi nogle angreb af meldug, som vi helst skulle prøve at undgå. Afgrødefordelingen. Martin, han har et fint sædskifte, og i det kan I jo se her, der er blandt andet vinterved, vorbyg, majs, 3-års eller 3-års græs eller slet, eller hvad man kalder det. Så er der vinterraps og vildager og hvidvarende græs. I alt driver han, hvad vi har kunne finde frem til, 279,7 hektar. Det er uden, hvad var det uden? Olierække sender. Ja, det er uden MFO-bragten. Den er ikke regnet med. Men hans sorter, det er KVS Lille hos vinterveden, og vorbyggen, det er KVS Irina. Majs, der er det Alpha Star, og vinterrapsen, det er DK Exalt. Til højre i det her dias, der ser I en procentfordeling af afgrøderne over hos Martin. Og så har vi valgt 2 afgrøder, vi sådan har kigget lidt nærmere på, og der har Martin så han har valgt en vinterved, der hedder Torp. Og Torp, den har et højt udbytte, omkring de 100 hektokilo, men med meget højt meldug. Altså, der er stor sandsynlighed for, at der kommer meldug på det. Og septoria-dækningen, den er også lidt høj. Ja. Og det samme med guleosten. Ja, men de er middel. Og vorbyggen malt, der har vi valgt en KVS Irina. Og der er også mellemhøjt udbytte. Altså, sådan, du kan godt finde sorter, der er mere udbytte, men der er høj bygrustdækning. Og det er sådan en ting, sådan, den kan man leve med, men altså, den skal selvfølgelig også sprøjtes og noget. Men den er lav i sygdommen ellers. Vintervedens gødning. Martin, han har kørt kunstgødning i form af granulat ud på hans vinterved, og så har han kørt slangudlagt gylle ud fra hans køer. Han har kørt 30,4 tons gylle ud fordelt på hans vinterved, og 2 gange har han kørt kunstgødning med en gødningsspreder. NS274 har han kørt 225 kilo første gang, og lige omkring en måned efter har han kørt NS274 igen med 300 kilo per hektar. Ja, det var alt hvad vi havde at vise.